Elsker du computerspil, og kunne du godt tænke dig at lave dit helt eget computerspil på bare få timer? Så skal du kigge med i den her video, for der kan du komme godt i gang med dit eget super seje spil. Lad os kigge på et program, der hedder Scratch. I Scratch der kan du lave dit eget computerspil. Når du åbner Scratch, så ser det sådan her ud. Til højre der kan du se dit spil i spilvinduet her. For at køre spillet, der skal du trykke på det grønne flag oppe i hjørnet, og du stopper spillet ved at trykke på den røde stopknap. Her kan du se alle de sprites eller figurer, du har med i spillet. Lige nu der har du kun én figur, det er katten, og den kan ikke gøre noget endnu. Her kan du tegne din egen figur ved at trykke på tegn. Du kan også vælge en figur fra Scratches egne mapper, eller du kan selv uploade en figur. Lad os tegne vores egen figur. Min figur, det skal være en drage. En drage, som spyr ild. Din figur den er nu inde i spillet. Du kan ændre figurens størrelse ved at skrive et større eller et mindre tal i boksen her. Katten sletter vi, for den skal vi ikke have med i spillet. Nu skal vi have en baggrund ind i spillet. Hvis du kigger til højre for din figur, så kan du se, der står scene. Det er din baggrund. Klik på billedikonet i bunden, så får du et nyt lærred, hvor du kan tegne din baggrund. Vi kan tegne en himmel som baggrund. Det vil passe godt til en drage, der flyver. Nu har du så din baggrund i spillet. I næste video der sætter vi flere figurer ind i spillet, og vi skal også have figurerne til at bevæge sig.